Hvad vil partierne med Europa, og hvad skal definere dansk europapolitik fremover? Det spørger jeg de politiske partier om i anledning af 50-året for det danske medlemskab af det europæiske samarbejde, og i anledning af forhandlingerne om en ny europapolitisk aftale her i Folketinget. I dagens program taler jeg med Pernille Vermund fra Nye Borgerlige. Mit navn er Christian Follager. Velkommen til. Og også velkommen til dig, Pernille. Tak skal du have. Formand for Nye Borgerlige, nyt parti her i Folketinget. Ja. Når du ser tilbage på de sidste 50 år, hvad har det så betydet for Danmark, at vi har været med i det europæiske samarbejde? Jamen, det startede jo godt. Man må jo sige, at det, at de europæiske lande fandt sammen om at handle med hinanden frit, at have indbyrdes samarbejde, hvor man åbnede sig mod hinanden og på en eller anden måde blev afhængig af hinanden, det var godt, og det var vigtigt i den tid, hvor EF opstod. Så vil jeg så også sige, at når vi står her i dag med et EU, hvor vi jo ser en stadig større forskel på hvad skal man sige, holdningerne blandt dem, der træffer beslutningerne i Bruxelles, og holdningerne i de demokratier, som er medlem af EU, jamen så er der et væsentligt problem, som vi ønsker at tage et opgør med. Ja, altså det vil sige, at I faktisk tilhænger af et europæisk samarbejde, men I er modstandere af EU, og I mener, at Danmark skal melde sig ud. Hvorfor? Jamen fordi vi er, som du siger, vi er tilhængere af det europæiske samarbejde. Vi var tilhængere af EF og ønsker et EFTA-samarbejde, men vi er imod den overbygning, som jo er en del af EU, som også har været en hensigtserklæring, kan man sige, for EF oprindeligt, men som jo bare viser sig i dag at flytte magten væk fra de enkelte demokratier, tømme de enkelte folkestyre for indhold, og det giver nogle problemer. Det giver altid problemer, når beslutninger træffes så langt væk fra borgerne, at man ikke selv har berøring med eller mærker konsekvenserne af de beslutninger, man træffer. Ja, I mener jo så, at Danmark skal melde sig ind i det her frihandelssamarbejde efter, hvor Island, Norge, Liechtenstein og Schweiz allerede er medlemmer. Og det siger, det er jo handel uden den politiske union, altså uden EU. Ja. Hvorfor er det en fordel for Danmark? Jamen det er det, fordi vi kan jo se i stadig stigende grad, at EU træffer beslutninger, som er i strid med det, et flertal i Folketinget ønsker, og dermed også et flertal i den danske befolkning ønsker. Det kan man leve med en enkelt gang eller to, men når man ser en tendens, hvor det her sker gang på gang, så betyder det, at de politikere, vi vælger til Folketinget, de kan gå til valg og love danskerne en ting. Når de så sidder i Folketinget og måske til og med har stemt noget igennem et flertal, så kan de blive, hvad skal man sige, overrulet af EU. Og det ender jo så i sidste ende med, at Folketinget står som en birolle eller en sådan lidt tilsidesat figur i et samfund, som jo burde have folkestyre, men hvor folkestyret som sagt risikerer at blive tømt for indhold. Det er jo konsekvensen af at være med i et politisk samarbejde, hvor man har forpligtet sig på at følge de love, der kommer fra EU. Jeres løsning, den betyder jo så, at vi skal være med i det indre marked, så at sige, men uden at have indflydelse, ligesom eksempelvis Norge. Hvordan er det en dansk interesse at skulle følge reglerne fra Bruxelles, uden at have indflydelse på de regler? Jamen, vi har stort set heller ikke indflydelse i dag. Altså, hvis vi havde haft indflydelse, så ville det, som vi beslutter i Folketinget i Danmark, jo også være noget, vi kunne føre ud i livet, uanset om det er i strid med EU. Men har vi ikke mere indflydelse, hvis vi er med i samarbejdet, end hvis vi står uden for samarbejdet? Vi har klart mere, hvad skal man sige, lovgivning dikteret mod os, end vi har indflydelse. Altså, der er en ubalance for Danmark. Jeg synes også, når man ser på det EU, vi har i dag, så er det jo et helt andet EU, end det oprindelige EF. Vi havde nogle lande, som gik ind i EF, som vi følte, at vi kunne på en eller anden måde sammenligne os med. Der er selvfølgelig stadig stor forskel på Nord- og Sydeuropa, men der var et EF med nogle lande, som havde et rimeligt værdifællesskab. EF er blevet større. Det var fint. Men når EF så også bliver til EU, altså man både udvider antallet af lande, og dermed også, hvad skal man sige, det kulturelle grundlag for at blive enige, og så samtidig koncentrerer stadig mere magt i toppen af EU, jamen så bliver det svært at få det til at hænge sammen. Og det er jo her, det her risikerer at krakelere. Jeg tror simpelthen, det ender med, hvis ikke man tager det her meget alvorligt i EU, så ender det med, at det bliver brudt sammen indenfra. Nogle vil jo også sige, at det er svært at have den frihandel, som I ønsker. Det er svært at have det indre marked uden den tilhørende regulering, fordi der opstår mange problemer kvæg det marked. Det må man løse i fællesskab.
Køber du ikke det argument? Til en vis grad. Altså til en vis grad er det jo sådan, at når vi laver aftaler med hinanden på et mellemstatsligt niveau, jamen så må de aftaler også være bundet op på nogle regler, et regelsæt, som gør, at vi ved, hvad skal vi gøre, hvis man træder ved siden af. Men det betyder jo ikke, at man skal deponere så meget magt, som man har gjort, og så meget indflydelse, som man har gjort i EU. Og EU blander sig jo efterhånden i rigtig meget. Altså vi kan se med den nye forordning her på dyrevelfærd, på dyrlægernes arbejde, hvordan noget, som måske giver mening i nogle lande, overhovedet ikke giver mening i Danmark, og hvor vi risikerer i Danmark at have dyrlæger og også dyreejere, som kommer ud på et skråplan, fordi de regler, der er lavet, ikke er tilpasset det danske marked. Når I så siger, at vi skal melde os ud af EU, så vil I også have en ny aftale med EU jo. Hvordan kan I være sikre på, at I kan opnå en god aftale, hvis Danmark melder sig ud? Det kan man heller ikke være sikker på. Er det så ikke at risikere en masse i forhold til arbejdspladser og velstand? Vi er jo totalt afhængige af det indre marked handelsmæssigt. I risikerer jo en masse arbejdspladser, en masse velstand for helt almindelige danske familier, hvis vi træder ud og ikke kan få en anden aftale. Jamen, man kan ikke være sikker på, at man kan få en anden aftale. Men det vi har sagt, det er, at vi skal ikke gøre som Storbritannien. Vi skal ikke først melde os ud, og så finde ud af bagefter, hvad er det for en aftale, vi skal have. Man bliver nødt til, hvis der skal være en afstemning, og det ønsker vi, der skal på et tidspunkt, så bliver man nødt til at præsentere for danskerne, hvad er det for et alternativ. Og den aftale skal jo være mere eller mindre på plads. Vi skal i hvert fald med et flertal i Folketinget være enige om, at det er det her, man så sætter i stedet. Det er det her, man vil forhandle mod. Hvad hvis EU nægter? Altså siger, vi vil ikke forhandle om nogen alternativ aftale. I må melde jer ud, og så tager vi den derfra. Jamen hvis EU siger, at vi vil i fremtiden ikke handle med jer frit, som vi har gjort før. Vi vil ikke aftage jeres varer. Vi vil ikke kunne afsætte vores varer på jeres marked. Så er det jo, hvad det er. Jeg synes, man skal huske på, at udover at vi jo har et EU, som vi afsætter vores varer til, så har vi også en anden situation i dag, end vi havde, da vi gik ind i EF, som er et globalt marked. Altså, da vi gik ind i EF, der gav det god mening at have en toldunion. Der var toldmurene jo en mulighed for, at vi inden for toldmurene kunne handle frit. De her toldmure, de er efterhånden blevet en begrænsning. Og når jeg siger det så groft, så er det jo, fordi vi kan se, at vi er væsentligt længere tid om i EU og lave frihandelsaftaler med resten af verden, end de lande, som ikke er medlem af EU. Vi har færre frihandelsaftaler, vi kommer langsommere i forbindelse med de nye markeder, der opstår ude i verden. Så på den måde har verden jo ændret sig. Jeg tror ikke på, at tyskerne eller andre, som vi handler med i dag, vil sige, at vi kommer aldrig til at handle med Danmark igen, hvis de melder sig ud. Det skal nok løse, men vi har selvfølgelig et ansvar for at sikre, at danske virksomheder kommer igennem det her på den mest skånsomme måde. Men hvis det nu var, ville I så stadig mene, at det var prisen værd? Selv hvis vi ikke kunne få en aftale på forhånd og tage en folkeafstemning og melde os ud? Ja, altså hvis det er sådan, at det får en kortvarig økonomisk konsekvens, og det er det, jeg forudser, det vil gøre, fordi alle forandringer har økonomiske konsekvenser, jamen så er vi villige til det. Jeg synes, man skal huske på, at et folkestyre er noget helt grundlæggende fundamentalt i et samfund. Hvad er værdien af et folkestyre og et folkestyre, som fungerer? Hvad er den økonomiske værdi af det? Det er jo svært at sætte pris på, hvis man har det, og man ikke sådan umiddelbart tænker, at det kunne man risikere at miste. Men i takt med, at man bevæger sig væk fra, at vores folkestyre er det, som har indflydelse på, eller har mulighed for at forandre, hvordan vi lever sammen, og over i, at vi deponerer stadig mere magt i EU, jamen så bliver vores folkestyre tømt for indhold, og så risikerer vi at stå med en pris, som er langt højere end det, som dansk erhvervsliv måske i en kortere periode må leve med, mens man melder sig ud. Vi har et segment i de her programmer, hvor jeg stiller en række spørgsmål og gerne kunne ønske mig et kort svar. Ja. Det er spørgsmål, som ligesom prøver at ramme ind, hvad er egentlig de centrale problemstillinger i Europa, og hvor står partierne i forhold til dem? Mm. Skal Danmark med i euroen? Nej. Skal Danmark afskaffe forsvarsforbeholdet? Nej. Skal EU kunne opkræve skatter i Danmark? Nej. Skal EU optage mere gæld i fællesskab? Nej. Skal EU fravige budgetreglerne af hensyn til investeringer i den grønne omstilling og en transformation af energisystemet? Nej. Skal EU ændre konkurrencereglerne og favorisere europæiske virksomheder i Europa? Nej. Skal EU bestemme minimumslønnen i Danmark? Nej. Skal EU være en social union? Nej. Skal Ungarn og Polen straffes for brud på retsstatsprincipperne? Nej. Så de skal heller ikke smides ud af EU?
Nej, altså hvis jeg skulle være lidt kynisk, så kunne jeg også sige, lad os straffe dem, fordi jeg er ret sikker på, at hvis man straffer Polen og Ungarn, eksempelvis økonomisk, jamen så vil deres interesse og incitament til at blive i EU være mindre. Bryder de først ud, jamen så bliver det rigtig svært at se, hvad er der så tilbage efterhånden. Så den kyniske Pernille ville sige, lad os straffe dem, så kan de slå tilbage, og så har vi balladen. Så bryder EU nok sammen, før det ville gøre, hvis man lod dem være. Men jeg bryder mig simpelthen ikke om, at man sidder i Bruxelles og dikterer, hvordan demokratier rundt omkring i Europa skal indrette sig. Er EU vigtigere for vores sikkerhed end NATO? Nej, for søren da. Nej. Helt åbenlyst ikke. Nu skal der jo så forhandles den her europapolitiske aftale i Folketinget. I et nyt parti. Skal I med i den aftale? Nej, det forventer jeg bestemt ikke, vi skal. Nej. Altså, det ville jo være mærkeligt. Når man er modstander af EU og skulle sætte sig ned og lave en aftale om, hvordan skal fremtiden se ud, det synes jeg ville være... Ja, det er svært ved at forestille mig, det her. Hvordan vil I så forholde jer til de her forhandlinger? Vil I slet ikke møde op? Eller? Jo, vi møder selvfølgelig altid op, men det vil typisk være sådan, at man så er med til et enkelt forhandlingsmøde eller to, og så vil de andre nok sige tak for denne her gang. Det lader ikke til, at vi kan blive enige. Og jeg synes jo også, at respekt for sådan et forhandlingsforløb, så bør man jo melde klart ud, hvor man står, og de andre partier ved også godt, hvor vi står. Så det forventer jeg ikke. Du ser ikke for dig, at der kunne opstå en situation, hvor at medlemskabet af EU var en fordel snarere end en ulempe for Danmark? Hvis man fjernede overbygningen og sagde, eller det overstatslige og sagde, nu går vi tilbage til det mellemstatslige, tilbage til EF, så jo, men det er jo ikke den vej, det går. Og det er jo heller ikke det, der ligger i traktaterne. Altså, det er jo målet og formålet med EU, at det skal være en stadig snævere union. Og jeg er ikke tilhænger af Europa som en samlet federation. Jeg elsker Europa, jeg elsker, at vi er forskellige lande, at vi er demokratier, hvor vi kan indrette os, som det passer bedst for danskerne. Grækerne kan indrette sig, som det passer bedst for dem. Franskmændene tilsvarende osv. Og jeg synes egentlig, jeg tror, at de fleste mennesker vil anerkende, at vi jo er også kulturelt forskellige. Selvom vi har fælles vestlige værdier, så er vi kulturelt forskellige. Og hele tanken om, at vi skal presse vores måde at leve på, at arbejde på, ned over hovedet på grækerne eller franskmændene, eller deres måde at leve på, ned over hovedet på os, den er for mig at se helt bizarre. Et centralt element i de her forhandlinger bliver formentlig det her ønske om et opgør med beslutningsproceduren i EU i forhold til den fælles sikkerheds- og udenrigspolitik. Der er kræfter i EU, der mener, at man skal gå væk fra enstemmighed, altså at hvert land har vetoret, til at overgå til kvalificeret flertal, således at et flertal af de europæiske lande kan bestemme, hvad der skal være den europæiske udenrigs- og sikkerhedspolitik. Hvis de andre partier i Folketinget, ja-partierne, bliver enige om at acceptere det, hvordan vil du så forholde dig til det? Altså, det vil jeg være meget, meget skeptisk overfor. Vil du kræve, at det så skal til folkeafstemning? Ja, det vil jeg bestemt, og jeg håber vitterligt ikke, det kommer så langt. Jeg synes jo, at hele situationen omkring Israel er et godt eksempel på, altså håndteringen i Israel-Palæstina er et godt eksempel på, hvordan EU's udenrigspolitiske linje er i konflikt med vores, i hvert fald de seneste regeringers, og der må man bare sige, det skal vi ikke. Altså, vi skal ikke deponere mere ansvar hos EU, tværtimod. Hvad ser du for dig af fare ved at gøre det? Jamen, jeg ser den fare, at vi jo mister endnu mere indflydelse på, hvordan vi ønsker at både indrette vores eget samfund, men også hvordan vi ønsker at blive betragtet ude i verden. Jeg har ingen interesse i, at man skal sidde i Bruxelles og diktere, hvordan vi skal føre udenrigs- og sikkerhedspolitik. Det må være en dansk beslutning. Et andet punkt er det her med det sociale Europa. Altså, stort set alle partier møder op her og siger, vi går ikke ind for minimumsløn. Men hvis EU vedtager det om lidt, så ender de jo nok med at stemme ja alligevel. Hvad vil du sige til dem i forhold til den her aftale og deres EU-politik? Jamen, jeg synes, det er et skråplan. Altså, og EU er jo lige præcis på det her punkt i virkeligheden også en trussel mod noget af det, som vi sætter som en af vores største værdier, uanset om vi er borgerlige eller venstreorienterede, så er den danske model noget, man ofte går ud og hylder og siger, den skal vi ikke pille med eller pille ved. Indimellem kommer de mest yderligtgående venstreorienterede partier til alligevel at træde over grænsen, men jeg tror, at vi bredt i den danske befolkning og også bredt i Folketinget, er meget glade for den danske model. Og den er jo under pres, hvis man begynder at indføre mindstelønninger og i det hele taget fra EU. Forestillingen var jo oprindeligt, at nu skulle vi
brede den ud over hele Europa, for de ville føle sig inspireret af, hvordan vi kan få tingene til at fungere sammen. Det er jo desværre det modsatte, der er sket. Men I støtter det frie marked og den frie bevægelighed? Det gør vi. Ja, men der følger jo så nogle problemstillinger med. Det er vel lige præcis det, som det er et eksempel på, den her minimumsløn. Altså så bliver man også nødt til fra EU's side, fra central side, at bestemme nogle minimumsvilkår, som gælder alle europæere på tværs af Europa. Hvis ikke I støtter det, hvad skal så være alternativet? Jamen alternativet skal jo være aftaler mellem arbejdsmarkedets parter, som vi har det i Danmark, og som jo er en kæmpe succes. Altså som er en af årsagerne til, at vi har relativt lav arbejdsløshed, at vi blandt unge mennesker har en let adgang ind på arbejdsmarkedet. Der er kun fordele ved den danske model i forhold til mere statslig indblanding eller til og med mere EU-indblanding. Efter Brexit, der har man fra EU's side sat gang i et større arbejde for at finde ud af, hvilken vej det europæiske samarbejde skal bevæge sig. I den anledning, der præsenterede Europakommissionen det, der hedder en hvidbog, hvor man optegnede 5 scenarier. Det første var status quo, altså et uændret EU. Det andet var intet andet end det indre marked, altså EU som et frihandelsområde. Det tredje, det var de, som vil mere, skal gøre mere, altså det, man populært kalder EU i flere hastigheder. Det fjerde var mindre, men mere effektivt EU, altså et fokuseret EU på nogle bestemte områder. Og det femte og sidste var så langt mere sammen, som det hedder, altså det, man også populært kalder Europas forenede stater. Hvilke af de 5 scenarier synes du, EU bør vælge? Jamen, jeg synes enten 2 eller 3. Altså, jeg har jo fuld respekt for, at der kan være lande inden for EU, som ønsker et tættere samarbejde, som ønsker at deponere mere af deres magt og indflydelse i EU. Fred være med det. Det skal jeg ikke blande mig i. Jeg ser bare gerne, at vi i Danmark får lov til at beholde mere magten i Danmark, og også gerne få den ud til til de enkelte danske familier. Så enten at vi har gået tilbage til det mellemstatslige og ren frihandel, eller at man siger et EU, hvor vi har nogle lande, som har EFTA-samarbejdet, eller det gamle EF, og så andre lande, som er en del af unionen. Om det er den ene eller den anden, det er sådan set ligegyldigt. Det vigtige for mig er, at Danmark ikke er en del af det meget tætte samarbejde, hvor man jo deponerer alt for meget magt i EU. Har Brexit været en succes? Jeg synes, det er meget svært at konkludere på nu, det må jeg sige. Jeg synes, for det første så har corona jo formentlig gjort det svært at vurdere, hvordan ville markederne have reageret, hvis ikke vi havde haft en nedlukket verden. Vi kan jo selv se i Danmark, hvordan det har haft betydning for vores muligheder for både eksport og import. Så selvfølgelig har det en betydning for, hvordan man kan læse tallene i Storbritannien. Jeg synes, det er for svært at sige på nuværende tidspunkt, men, og det må man jo også spørge britterne om. Altså, hvis man udelukkende måler det et tal, så tror jeg, man skal vente en 4-5 år, før man træffer den konklusion. Men det var en god beslutning for britterne at melde sig ud? Ja, for der var et flertal for det, så det tror jeg bestemt. Ja. Nå, men jeg synes jo, altså, i al respekt, vi har ikke et flertal i Danmark, som ønsker at træde ud af EU. Og jeg har ikke nogen interesse i at presse det, som er min politik, ned over hovedet på andre, men jeg har jo en interesse i at gøre folk klogere på, hvor er det, vi ser problemerne. Hvad er det for konfliktområder, der opstår igen og igen? Og det er jo meget forskelligt. Altså, det er jo alt fra beskæftigelses- og socialpolitik til, nu talte vi tidligere om dyrlæger og dyrevelfærd, og til migrantpolitik. Så det er, altså, det er mange forskellige områder. Men det vigtige er jo, at det enkelte land, og her er det jo så Storbritannien, at det enkelte lands befolkning får lov til at tage stilling til, hvem er det, der skal bestemme over os. Er det os selv qua et parlament, eller er det nogle mennesker, der sidder i Bruxelles, som jo også skal, hvad skal man sige, lave tovtrækkeri med en masse andre mennesker, som har meget divergerende synspunkter? I forbindelse med afstemningen, altså Brexit-afstemningen, ja, der fik David Cameron, den daværende premierminister i Storbritannien, forhandlet en aftale hjem med EU om en anden tilknytning til det europæiske samarbejde. Ja. Her havde han en række forbehold med, blandt andet for målet om en stadig snævere union. Kunne I ikke møde op til de her forhandlinger om en ny europapolitisk aftale og kræve, at den danske regering forpligtede sig på at få samme forbehold, når nu et flertal af danskerne formentlig, og også de politiske partier her på borgen, jo siger til mig i den her serie, vi ønsker ikke et Europas forenede stater, vi ønsker ikke stadig snævere union. Kunne du ikke få dem overtalt? Jo, det kunne man jo prøve. Jeg synes jo bare, at dilemmaet her er, at man glemmer det helt grundlæggende, fordi det var jo det, der var dit punkt 4, som var en mulighed. Nu skal man koncentrere sig om det, der er vigtigt. Hvis vi ser på det danske Folketing, så vil det formentlig være meget forskelligt, hvad man synes er meget vigtigt og centralt for EU at beskæftige sig med, afhængig af, om man hedder Liberal Alliance, Nye Borgerlige, Venstre, Konservative, eller man hedder Enhedslisten, SF og Socialdemokratiet.
Og derfor er der ikke, altså der er simpelthen ikke, det er ikke muligt at sige, nu er der en eller anden helt central kerne, man skal beskæftige sig med i EU, fordi vi vil have vidt forskellige opfattelser af, hvad er det centrale. Jeg ønsker frihandel, jeg ønsker mere frihed. Venstrefløjen vil formentlig sige det modsatte. De vil sige noget med mindstelønninger, lighed, mere regulering af arbejdsmarkedet. Og når det er sådan, man i de enkelte lande står forskelligt, så er det klart, at så kommer EU også til at brede sig ud over en række områder. Og så kan hvert parti eller hver fløj jo godt sige, at de breder sig for meget. Dilemmaet er bare, at når man både skal rumme et helt demokrati som det danske, og rumme et helt Europa med så forskellige lande som de nordeuropæiske, som er meget frihandelstænkende normalt, de sydeuropæiske, som er relativt protektionistiske, de østeuropæiske, som er nye demokratier med alt, hvad det indebærer, jamen så er der ikke nogen kerne af, hvad skal man sige, snæver begrænsning, som man kan koncentrere sig om. Mm-hmm. Men hvis vi ser på, hvilken vej det går i Europa, så er det jo femmeren, der er mest aktuel. Altså den nye tyske regering har forpligtet sig på at arbejde hen imod et Europas forenede stater. Ja. Den franske præsident Emmanuel Macron har samme mål. Hvad tænker du egentlig om det? Jamen det må de jo om, altså, og det må de gerne. Jeg synes, det er fint, hvis Frankrig og Tyskland kan blive enige om noget. Jeg bryder mig bare ikke om, at Danmark skal være en del af det. Jeg holder meget af Tyskland, jeg holder meget af Frankrig, men jeg har ikke lyst til, at man som franskmand eller som tysker skal diktere, hvordan vi lever i Danmark. Og det kommer man jo til, al den stund, at der også i EU er nogle forholdstal, som betyder, at Danmark med 6 millioner indbyggere har en væsentlig mindre stemme end de meget store og befolkningstunge lande. Så tanken om, at vi skal have tyske normer eller franske normer i Danmark, eller at vi til hver en tid skal underlægge os, hvad man synes er rigtigt i Tyskland eller Frankrig, det bryder mig simpelthen ikke om. Men er det ikke også bare et vilkår for et lille land? Altså selv hvis vi melder os ind i EFTA, som I ønsker, så vil vi jo stadig skulle følge de regler, de vedtager for det handelsområde, som vi ønsker at være en del af. Altså uanset hvad, så er vi nødt til at følge de store lande. Jeg synes, der er meget stor forskel på, om man siger, når vi to vil handle med hinanden, så har vi nogle fælles spilleregler for, hvordan det skal foregå. Og så at sige, når vi to ligger som nabolande og gerne vil handle med hinanden, jamen så lægger vi derudover en masse øvrige beslutninger, som meget vel kunne træffes enten i de enkelte parlamenter, folketing eller helt ude tæt på befolkningerne. I EU. Altså jeg bryder mig ikke om, og jeg bryder mig heller ikke om i Danmark, at vi i virkeligheden har koncentreret så meget magt hos politikerne. Hvis man ønsker et samfund med virkelyst, med vækst og velstand, så er det en rigtig dårlig idé at sætte for mange barrierer op mellem de mennesker, som skal handle med hinanden. Og jeg synes jo, det er det, man gør, når man flytter magten for langt væk fra de mennesker, som bliver berørt af de konsekvenser, som magten har. Nu har vi jo også haft besøg af formanden for Dansk Folkeparti, Morten Messerschmidt. Han siger, at Danmark er ude af EU inden 2030. Deler du hans på jeres vegne optimisme, vil jeg jo sige? Det kræver et hårdt arbejde. Nej, jeg er ikke sikker på, at jeg deler hans optimisme. Jeg ville glæde mig over det, hvis vi var. Men det er altså 8 år fra nu. Man kunne håbe. Nej, jeg er nok mere realist, end jeg er optimist. Jeg synes ikke, man skal, stikke befolkningen blå i øjnene. Igen, det er cirka en femtedel af befolkningen, der ønsker at komme ud af EU. Vi har et meget stort flertal af medlemmer af Folketinget, som elsker EU, og som til og med vil af med de forbehold, eller det sidste forbehold, som ikke det sidste, men et af de forbehold, sidste forbehold, vi har. Og, altså, ja. 2030... Nej, jeg tror ikke, det er realistisk. Det tror jeg ikke. Men vi vil kæmpe for det. Inden alt for længe, om et års tid eller lidt mere, så skal vi have et folketingsvalg. Ja. Lige nu så ser det ud til, at det måske kan komme en ny borgerlig regering. Det står i hvert fald tæt. Hvis du bliver tilbudt ministerposter, vil du så droppe EU-modstanden? Nej, jeg dropper ikke min EU-modstand, men det er ikke et krav for os, at vi skal ud af EU, for at kunne pege på en borgerlig statsminister. Så uanset om vi går i regering eller vi ikke gør, så beholder vi vores kritik af EU. Vi beholder vores politik, som handler om, at vi skal ud af EU, men det bliver ikke et ultimativt krav, og det ville jo også være skørt, når vi ser på, hvordan befolkningen står i dag.
Altså selv hvis man stillede det som et krav, og det blev indfriet, og der kom en folkeafstemning nu, jamen så ville den formentlig ikke falde ud til vores fordel. Så jeg synes jo, som jeg sagde tidligere, jeg synes, der ligger en opgave for os, der er kritisk over for EU, og som gerne vil ud af EU, i at komme ud og fortælle befolkningen, hvad er det for problemer, vi ser, hvad er det for en vej, vi går, hvis vi bliver ved med at acceptere, at EU dikterer, hvordan vi skal leve sammen. Men hvis I sidder i en sådan regering, ja, så skal I jo stemme for nede i Folketingssalen, når alle forslagene fra EU kommer. Vil I gøre det? Ja, altså, det er jo et hypotetisk spørgsmål. For det første er der lige nu desværre ikke borgerlig flertal, og for det andet så sidder vi ikke i regering. Men jeg tænker, vi løser det, hvis det er der, vi når til. Og jeg synes, der er da ikke sige nej. Nej, men jeg tror godt, vi kan finde en løsning på det. Altså for at sige det, som det er. Hvad er det for en løsning? Er I stemmer for? Nej, vi kommer jo ikke, altså, vi kommer jo ikke til at have et politisk synspunkt, som er divergerende for det, vi har i dag. Men, og det er som sagt, det er en meget hypotetisk situation. Men hvis I nu sad i en regering, og der kom et forslag om minimumsløn, og regeringen selvfølgelig stemmer for, fordi vi er med i EU, så vil I stemme for? Regeringen stemmer ikke for et forslag om minimumsløn. Det har jeg meget svært at forestille mig, hvis den er borgerlig. Altså, hvorfor skulle den det? Man kan jo ikke stå som borgerlig og sige, vi hylder den danske model, og så sige ja til, at EU skal indføre minimumslønninger i Danmark. Men må ikke de stemmer for, når nu også barselsdirektivet bliver stemt igennem? Det håber jeg ikke. Altså, jeg kunne jo se, at konservative så ud til at ville... De har jo lige stemt om det. Der var altså ja, de vil så implementere det på en anden måde, men de er jo ikke imod direktivet. De er ikke imod direktivet, men de stemte imod. Ja, den danske implementering. Ja. Ja. Men en borgerlig regering med nye borgerlige, den vil håndtere det hvordan? Ja, det må tiden jo vise. Det må tiden vise. Det må tiden vise. Jamen, det er jo sådan noget, altså for at sige det som det er, det er jo et hypotetisk spørgsmål. Okay. Altså, det er jo svært at sidde her for mig at få ud og diskutere, hvordan vil et regeringssamarbejde se ud? Hvordan er magtfordelingen? Hvor mange mandater har vi? Hvor mange mandater har DF? Andre EU-kritiske partier? Nu ved jeg ikke, hvor LA står i dag i forhold til EU. Jeg tror, de har bevæget sig i retning af et mere positivt syn på EU. Men det må vi jo se. Det vigtigste for os er, at vi får mandater nok til, at det kan blive os og ikke de andre, der er toneangivende. Vi må se, hvad der sker, Pernille Vermund. Jeg vil sige tusind tak, fordi du kom her i dag og tog snakken. Og tak til jer, der så med derhjemme. Husk, at vi snart er tilbage her på kanalen med et nyt afsnit om partiernes Europa. Vi ses.